Så må du blive hjemmegående. Nej, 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 nej. Ikke hjemmegående. Hvad er det her? Det er den magiske boks, som andre mennesker kalder opvaskemaskinen. Men det var da meget nemt, Brita. Jeg er færdig! Du klarede indkøbet, skat. Du er da ved at blive så dygtig. Jeg brugte én time på at købe ind, men fire på at finde ud af butikken. Jeg blev fundet småtunet nede i hjørnet, hvor de sælger strømpebukser. Hvad laver du, far? Jeg støvsuger. Jeg er ved at være ret efter til det her, ikke? Hvad sker der?